Wow, Peach. Piger laver nye huse. Jeg kan ikke tro, at jeg endelig Jeg fandt dig. Jeg har en ordre til dig. Okay, Lettis. Du tilføjer chokoladebar. Ups, undskyld. Og du fik pizza. Nå, jeg Mådlæbe. var 5 stjerner på appen. Wow, leveringsfyren arbejder også. Jeg har is. Det er på taget af mit hus. Vent. Jeg ved, hvad jeg skal gøre. Jeg vil dekorere mit hus. Vi har brug for en spand is. Noget jordbær-milkshake. Et par donuts. Også candy floss. Jeg elsker det. Jeg kunne bruge mere morgenmadsprodukt her omkring. Og noget pink maling. Det er tungt. Godt så. Jeg gjorde det. Alt, der er tilbage, er at hælde hele denne spand på mit hus. Lad os starte med taget. Jeg er endelig færdig med at dekorere taget. Nu noget flødeskum til kanterne. Det er utroligt smukt og lækkert. Selvfølgelig nogle farvede krømmel. Der er aldrig for mange af dem. Mere og mere og mere. Vent, der mangler noget. Kirsebæret på kagen. Men i mit tilfælde huset. Færdig. Smuk. Så går vi. Chokolade, kom nu! Det var smertefuldt, men jeg kom på en fantastisk idé. Lad os sætte et par M&M's på min chokolade. Og nu vil jeg oppuste dette. Se, det er mega stort. Perfekt. Lidt tung, men jeg vil fastgøre dette til mit tag. Perfekt. Hvad med Britney? Jeg vågnede lige op fra et pizzaangreb. Er det overhovedet godt? Det er smukt. Og det dufter så fantastisk. Det er lækkert. Vent, jeg har en god idé. Lad os lægge min pizza på taget. Det var nemt. Wow, det ser godt ud. Lad os fortsætte. Se på donutten. Jeg mener, den ser så appetitlig ud. Jeg bør helt klart dekorere mit hus med den. Et par slikkepinde på væggene. Det vil heller ikke gøre noget. At ramme et hegn af sukkerrør vil også være rart. Lad os sætte et par her og binde en sød sløjfe omkring det. Det er smukt. Det er som om, jeg er i en drøm. Hej, Chloe. Kom væk fra min græsplæne med din chokolade. Helt fint. Jeg vil lave et dejligt hjem og en flot plæne. Okay. Det behøver et par chokolader og Malteser chokoladekugler. Jeg dekorerer hele huset med dem. Det er så fedt altid at have en snack med hjemmedekorationer. Nogle M&M's for at gøre det farverigt. Og vi skal lave et hegn. Det bliver lavet af KitKat-pakker. Perfekt. Jeg elsker det. Britney, jeg er allerede begyndt at dekorere huset med mine yndlings. Nu laver jeg et hegn af nogle sauceglas. Her. Fedt. Mine yndlingsburger. De ser så seje ud. Perfekt dekoration. Se bare på dette. Så mange burger. Og et stykke ramme på mit vindue. Mums. Wow, det er så fedt. Jeg har det fint. Lad os tage en Oreo-gåtur. Noget jeg skal gå på. Og en chokoladefontæne på plænen. Lækkert. Lad os prøve, mens ingen kigger. Se der. Min nisse er løbet tør for chokolade nu. Og den vil være lige her. Det var sjovt.
Men jeg har planlagt noget interessant. Min yndlings Hubba Bubba tyggegummi. Det er så lækkert. Lad os plante noget. Se, en slikkepindsblomst. Og jeg har hotdogs på komfuret, og jeg drikker noget cola. Ups! Hej, folkens. Hej, naboer. Jeg tror ikke, pigerne er til hotdogs i dåse. De er mere til sødsager. Lad os gå videre. Hooray. Huset indeni ser så kedeligt og uappetitligt ud. Vi skal finde på noget. Vi ordner det. Vi sætter bordet og stolen her. Mine yndlings sodavand og snacks. Det er så godt. Vent, jeg har et LED-tape. Nogle kæmper ikke. Og mine yndlingsplakater er min yndlingsmad. Et pizzabræt. Færdig. Mit hus ser mega appetitligt og smukt ud overalt. Det er fantastisk. Mit hus er så trist indvendigt. Vi bør gøre noget ved det. En hylde med chokolade her til et tesæt. Okay, du skal vogte mit hus. Nej, det er alt for lækkert. Et køleskab fuldt af lækkerier herinde. Det var hårdt. Ja. Se på dette. Det er lækkert. Vi burde tage en snack. Vent. Jeg har en god idé. Jeg vil hænge billeder af mine yndlingschokolader på væggen. Wow, Mars er min favorit. Jeg vil også sætte en lampe, en kaktus og en sparegris. Jeg er helt vildt glad. Se på min pude. Den ser så fed ud. Ja. Jeg vil stille et bord her med en vase med frisk slik. Smukt. En skammel. Og vi kan hvile og få en snack. Men væggene er så kedelige. Jeg kunne dekorere væggene med skumfiduser. Det ville være så sødt og flot. Utroligt. Hvad med loftet? Rart. Jeg har mit yndlings candyfloss. Lad os sætte det fast på loftet. Og så har jeg det sødeste og mest nuttede sukkerskyloft nogensinde. Det er smukt. Nogle lys. Det er magisk. Wow! Jeres huse ser utroligt smukke ud. Desværre er vores... Hej! Onsdag! Kom nu! Lad os åbne den samme! Hvad er det? Det er Hubba Bubba. Og slikke det fedt. At tage en bid. Fantastisk. Vær venlig. Jeg fik ingenting. Det er forfærdeligt. Og bare rolig. Du er heldig næste gang. Klart. Onsdag. Jeg vil ikke høre på de skrig. Lad mig slikke det. Åbner det. Og jeg kan vælge en smag. Jeg vil have brombær. Nu kan jeg slikke det. Min tunge blev lilla. Afslut det. Tag det. Ja. Men jeg vil ændre smagen. Ikke tale om. Der er sliksmag. Det kan jeg godt lide. Wow! Lad os tage en bid. Wow, lækkert! Puster en boble op. Wow, den sprang. Og der er så mange nurse-slik indeni. Yay. Nå, jeg kan helt sikkert lide det. Del det, vær venlig. Vær ikke grådig. Det er ikke nok for os. Okay. For pokker. Undskyld, venner. Det er ikke nok for mig. Lækkert. Jeg er bange for at åbne den.
Onsdag, måske dig? Lad os se. Lad os tage kortene. Bider i det. Jeg har ingenting. Sikke en skam. Jeg er nødt til at slikke det. Hvem gav mig det? Giv mig denne donut. Den ser forfærdelig ud. Jeg hader broccoli. Stanken er ulækker. Forfærdeligt. Slut. Fang det. Det er din tur. Virkelig? Okay. Vent, jeg har en idé. Hvis jeg skal spise det her, kan jeg i det mindste gøre det smukkere og mere lækkert. Flødeskum og krømmel. Onsdag, det er en fed idé. Nå, det ser mere appetitligt ud. Lad os prøve det. Ikke tale om. Ser smukt ud, men smager forfærdeligt. Jeg bliver dårlig. Vent, jeg har noget i min rygsæk. Hvorfor ikke dette? Kan det vente et par minutter mere? Jeg kan ikke vente længere. Jeg har det bedre. Tak. Det er besluttet. Jeg er den første til at åbne den. Wow, nu ligger Kay. Min Gud. Ingenting. Jeg er glad. Hvad med mig? Tag en bid igen. Jeg er nødt til at kunne lide det. Okay. Jeg er den første. Denne kage ser faktisk fantastisk ud. Lad os prøve cremen. Hvilken dejlig smag. Jeg kan lide det. Jeg vil slikke al creme. Onsdag, stop! Hvad laver du? Jeg vil ikke have, at du forstyrrer mit ritual. Jeg er færdig. Din tur. Ja, jeg har egentlig ikke lyst til at spise det længere. Især efter du har slikket det helt. Jeg fik en idé. Hej Henry, kan du bringe mig dit produkt? Jeg venter. Hvem er der? Hej Henry, har du taget det med til mig? Vis mig. Wow, det er præcis, hvad jeg har brug for. Så mange søde sager. Jeg tager denne og den der. Fantastisk. Her er dine penge. Tak, Henry. Farvel. Vi ses senere. Du har nogle mærkelige venner. Henry er den sejeste ven. Han hjælper mig altid med slik. Lad os nu dekorere kagen. Den ser meget bedre ud. Wow, smuk. Jeg synes også, den er smuk. Wow, vi kan spise det sammen. Det er lækkert. Kan du stoppe med at gøre det her foran mig? Jeg vil samle det op. Okay. En chip. Tag kortene. Jeg er bange. Nej. Slikke det. Let. Jeg har ingenting. Hurra! Jeg er glad alligevel. Og lad være med at... Og håndtere det. Eller hendes mund vil brænde fra krydderierne. Jeg starter først. Jeg vil prøve at slikke flere af de krydrede drys. Lad os se. Mor. Hvor stærkt. Jeg havde allerede glemt denne følelse. Min tunge brænder. Jeg ved det, jeg har brug for is. Der var is i mit køleskab. Fantastisk. Det vil helt sikkert hjælpe mig. Det blev bedre. Nå. Hader at skulle sige det til dig. Anne, det er din tur nu. Hvordan skal jeg spise det her? Vent, jeg har en genial idé. Tag noget mælk. Dypper nacho i mælken. Wow! Og der har vi det. Det er lækkert nu. Og hvem skal drikke det her? Mig?
det var ikke en del af min plan. Jeg drikker det. Okay. Nej! Min mund brænder! Jeg kan ikke holde det tilbage! Hvad var det? Jeg vil ikke vente på dig. Mine yndlingsvingummier. Marmeladeøjne. Hurra! Jeg får lov til at bide i det. Slikker det. Ikke dårligt. Jeg har ingenting. Forfærdeligt. No! Jeg har brug for et livshack. Vi har brug for gafler og tape. Se på mine fingre nu. Jeg kan tage alle vingummiøjnene på én gang og slikke dem. Det er genialt. Virkelig sejt. And wow. Det er så sjovt. Det er som om, jeg har hænder med øjne. Jeg vil slikke det hele. And vær venlig ikke at slikke på alting. Stop venligst. Jeg vil ikke spise det med din spyt. Jeg er færdig. Lægger det tilbage på din tallerken. Det virker ikke. Skal jeg blive hos dem for evigt? Hej. Du kan få det. Jeg tager dem af. Det er helt i din savl, Anne. Jeg har egentlig ikke lyst til at spise det nu. Vent et øjeblik. Her er mit mikroskop. Lad os se. Så mange bakterier. Jeg kan ikke spise det. Wow. Antiseptisk. Dette vil helt sikkert hjælpe mig. Nu er disse vingummiøjne sikre. Tak, venner. Jeg begynder nu. Lad os prøve det. Lækkert. Hver vingummi er fantastisk. Jeg er ved at sluge min tunge. Sejt. Piger, jeg er begejstret. Hvad er det denne gang? En slikkepind med en flagermus? Okay. Takker kortene. Slikke på det. Aldrig i livet. Skal jeg bide i det? Nej. Jeg har ingenting. Min held er forsvundet. Okay. Starter vi med mig? Er du sikker? Jeg vil ikke. Den er så stor. Lad os se. Det er faktisk lækkert. Hvor sødt. Anne, du har en begrænset mængde tid. Okay, tag det. Fantastisk, tak. Lad os prøve det. Wow, det er faktisk lige så lækkert, som Anne beskrev det. Onsdag. Lad os tænke på noget. At have en spadag er fantastisk. Spille Uno. Onsdag. Se på Anne. Hun nåede til flagermusen. Hvad er der galt, Anne? Nej! Det er en flagermus. Jeg var lige ved at spise den. Og slikkepinden gik i stykker. Og flagermusen er levende. Jeg er fri. Jeg var fanget i en slikkepind. Vil du have noget? Nej, tak. Fortæl mig, hvordan drikker du blod? Denne gang åbner jeg den i pizza. Lad os tage kortene. Bider i den. Ligger på den. Fedt. Selvfølgelig. Intet igen. Det irriterer mig. Anne, giv mig dit kort. Jeg vil give dig nogle penge. Okay, lad os gøre det. Hvad er den lyd? Vi kan ikke bytte kort. Giv mig mine penge tilbage. Ups, jeg ved ikke, hvor de er. Lad mig starte først. Jeg elsker pizza. Jeg skal slikke på den, før den køler af. Lækker. Jeg vil elske at spise det, men jeg kan ikke. Og pepperoni er på mit ansigt. Fantastisk, giver det tilbage til dig.
Det er ulækkert med tilføjet savl. Ingen vil spise det. Det smager ikke godt. Jeg fandt pengene. Jeg har ikke brug for dem. Oh my god. Vil du spise det? Selvfølgelig. En idé kom til mig. Spiller du et spil? Wednesday? Det er cola. Ikke dårligt. Takker en bid. Jeg får lov til at slikke det. Fantastisk! Jeg har ingenting. Jeg kan ikke vente med at prøve det. Lad os åbne det og drikke det. Mærkeligt. Det virker ikke rigtigt. Du skal presse det ud. Det er lækkert. Nu stop. Hvad med mig? Du giver mig ikke et valg. Jeg har for nylig slebet min sav. Lad os slippe af med dig nu. Farvel, Anne. Og tak. Fint. Lad os se. Jeg har ikke nok styrke. Kom nu. Hej. Wednesday har ikke nok styrke. Hun er svag. Det er en løgn. Jeg skal nok klare mig. Hold mund. Jeg får brug for et værktøj. Sætter en flaske lige her. Og her kommer geléen. Og lad os få det. Lækkert. Det er lækkert. Det var en god idé, Wednesday. Jeg ved det. Jeg vil bruge en speciel ske. Og jeg vil spise det direkte fra bordet. Meget lækkert. Jeg kan ikke stoppe med at spise det. Wednesday, vil du dele med os? Nej, det er kun mit. Lad mig være. Som sædvanligt. Hvor er vi? Hej, børn. Vil I have en præmie? Wow! Jeg vil have den. Jeg vil også have den. Mig også. Magisk. Jeres opgave er at samle den. Tiden er startet. Mig først. Så vi har her og denne her. Wow, han klarer det godt. Det er ikke nødvendigt at stoppe ham. Hej, hvordan tør du? Hvordan kunne du? Jeg skal nok få fat i jer, piger. Okay, jeg vil vise dem alt nu. Der, og dette passer godt sammen. Og den sidste, jeg vandt. Nej, du tror det, min kære. Du vandt ikke. Nej, lad være. Du er nødt til det, barn. Du er nødt til det. Så, hvor er din tegning nu? Den er blevet til støv. Hej. Hvad skete der her? Jeg har det. Vent lidt. Vi samler puslespillet, og vi tager præmien fra Mia. Venner, tiden er gået. Det ligner det næsten. Tror du det? Vi er nødt til at stoppe. Vil et puslespil i form af gløder passe? Er du okay? Okay. Og hvad er der? Så hvem er vinderen her, var? Sikke en god fyr, du er. Præmien er din, men det er heller ikke fair. Min skat, du skal dreje den for at få slikken. Wow! Hvor lækkert det er. Mere? Jeg vil have mere. Mine slik lækre. Kuglerne er flerfarvede. Jeg elsker det. Jeg vil puste en kæmpe boble nu. Jeg har en idé. Nu vil vi lære hende en lektie. Ja, det er perfekt. Hvad sker der? Så slemt. Er det min hjerne? Gud, min øjenbryn. Det er ret slemt, men ret sejt. Det er så dårligt. Det er godt, og du er ond. Nu er det tid til
frokost. Ku, vil du også have en? Ja, vi vil også have en. Så skal du tegne. Tiden går. Okay, så tager jeg denne rød. Fantastisk. Nu skal vi sætte det på papir. Smør det lidt ud, og lidt til mig. Dette vil også gøre det. Wow, en kunstner. Jeg elsker moderne kunst. Hvorfor? Det er fint. Nu frisk dig op. Har du hørt om værktøjerne? Kom nu, jeg vil vise dig en mesterklasse. Det blev vidunderligt. Og forresten, det er muligt. Min Gud, du spiser så sødt. Nå, kom også. Come on! Det er så godt. Jeg vil ikke råde noget dårligt. Min redningsmand. Jeg hader det. Jeg er den bedste her. Det er min tur. Lad os slippe det en gang. Lad os slippe det 2 gange. Nu er det tid til at handle. Nej, mine briller. Og dette er din tegning. Stakkels, lad mig se. Nej, det er bedre. Værsgo. Min frelser. What? Wow! Min Gud, hvad skal jeg gøre? Fyrene, tiden er gået. Hvad synes I om det, var? Nej. Hvad forstår du? Mit maleri er smukt, ligesom mig. Jeg kunne have været bedre, og jeg fik det ikke helt rigtigt. Og du vandt faktisk. Du klarer det godt. Virkelig? Det er så fedt. De forstår bestemt ikke kunst. Wow. Hjælp dig selv, min helt. Tak. Hvad? De tilbød det ikke engang til mig. Hvad? Jeg kan ikke gøre dette. Så, hvor er det? Så er det ikke her. Der er det. De næste præmieringen. Wow. Jeg skal vinde det. Kom til fornuft. Fyrene, tiden er startet. I har 1 minut. Jeg er sikker på, at jeg vinder denne gang. Jeg bliver vinderen. Selvom jeg er amatør, ja, jeg kan ikke konkurrere med hende. Nej, jeg kan virkelig ikke konkurrere. Det er tid for mig at komme i gang. Hey, se, hvor, hvad? Der er ingenting her. Wow. Okay, jeg troede, jeg så noget. Kig nærmere. Jeg forstod det ikke. Hvilken skandale. Han skal prøve igen. Ja, hvad er det? Det er ikke min pen. Du kan ikke gøre det her. Hvor er pinden? Jeg ved det ikke. Okay, vent lidt. Hvad laver du? Jeg skal vinde. Sikke en skandale. Jeg tager det af. Jeg kan ikke gøre det. Jeg skal vinde. Fjern dine hænder. Hvad gør jeg? Jeg har det. Jeg tegner det her. Fyrene, tiden er gået. Jeg har ikke noget. Hvordan er det? Ingen præmie til dig. Det er lige meget. Det vigtigste er, at jeg har det. Er det her en tegning? Dette er en tegning. Du er tydeligvis vinderen. Ja, jeg kommer. Tak. Kate, vil du være min kone? Ja, jeg er enig. Hvor smukt. Abonner på Barry-Da-kanalen, så du ikke går glip af sådanne fede videoer. Det er altid sjovt herinde. Wow, du har nudler. Mike har de billigste nudler. Britney har gummi Haribo-nudler. Hvad med Jane? Utroligt. Gyldne nudler.
Se på den ret. Mike, hvad er det? Hvad griner du af? Det er nudler. Min tand. Jeg mistede en tand. Au. Det gør ondt. Hvad skal jeg gøre? Her, jeg kan lave nudler. Vi lægger tørre nudler på en tallerken, og lad os finde vand. Det regner udenfor. Vi kan få noget vand i en tallerken. Snart vil mine nudler være kogt, og jeg vil spise et lækkert måltid. Wow, flot. Mike, det er forfærdeligt. Hvorfor troede du det? Det er faktisk meget lækkert. Mums. Nå, jeg er færdig. Okay. Det er min tur. Lad os få nogle marmeladenudler, men ikke med disse spisepinde. Jeg har en elektrisk gaffel. Ja. Den vil selv arrangere nudlerne. Jeg vil ikke gøre nogen indsats. Lad os prøve der. Hvad er denne knap til? Mike, hvad har du gjort? Alle nudlerne flyver. Mike, jeg er dækket af slik på grund af dig. Det er frygteligt pinligt, Brittany. Sig ost. Det er lækkert. Der er kun én nudel tilbage. Nå, det var utroligt lækkert. Nu er det min tur. Jeg har brug for en stor serviet, så min dyre designerkjole ikke bliver beskidt. Nu kan vi prøve denne nudel. Med min gyldne spisepinde selvfølgelig. Hvor lækkert. Nå. Jane er så mærkelig. Men i det mindste kan jeg nyde min gyldne ret. Wow, gyldenost kun til mig. Hvor smukt. Hej. Hvorfor kaster du servietter rundt? Du får det fra mig. Dit smykke vil blive tiltrukket af min magnet. Wow. Nej. Mit hår. Nej. Ups, jeg vil ikke have det med håret, Jane. Hurra. Is. Svampebobbes. Jeg har den dyreste. Og jeg har regnbuis. Jeg elsker det. Vent. Jeg vil starte. Jeg vil se på min is. Ser ikke ud som emballagen, men pøt. Den er lækker. Jeg kan virkelig godt lide den. Nam. Men det er ikke nok for mig. Brittany, vil du dele med mig? Hvad? Tænk ikke engang på det. Dette er min is. Sikkerhed. Han vil stjæle min is. Få denne fattige fyr væk. Det er så lækkert. Jeg elsker det. Mom. Lækkert. Okay, slip mig. Utroligt. Jeg er næsten færdig. Tak for hjælpen. Jeg prøvede ikke den dyre is på grund af ham. Jeg er fornærmet. Er du færdig? Det er min tur nu. Jeg har kun brug for en ske til at spise min lækre, dyre is. Den ser fantastisk ud. Jeg har aldrig smagt noget bedre i mit liv. Selvom, hvem nakker jeg? Jeg spiser denne slags is hver dag på min yacht. Wow. Det er som min svaghed. Jeg kan lide Janes is. Hey, Mike. Det er mit. Det er for dyrt for dig. Hey. Wow. Nej. Min is er ødelagt. Hvor lækkert. Jeg kan ikke stoppe med at spise. Det er en drøm. Fyrene. Jeg bliver dårlig. Hvilket mareridt er dette? Hvilken sød kage. Brittany, se på min. Det er luksuriøst. Dette er min kage. Hvorfor det? Det er mit!
Dit er foran dig. Hvor grusom du er. Jeg må vel håndtere dette mareridt. Jeg kan ikke... Jeg ved det! Butler! Jeg er til tjeneste, frøken. Du skal spise denne kage. Hvad? Jeg vil ikke gentage mig selv. Vigtigt. Jeg har aldrig set noget lignende. Hvilken rassel? Du skulle have fodret dig selv. Gå væk og stop med at grine. Okay, det er min tur nu. Jeg skal skære mig et stykke. Sat. Wow, det er lyserødt selv indeni. Lad os prøve det. Hvor lækkert. Fyrene, det er så godt. Jeg er klar til at sluge min tunge. Nam, nam, nam. Jeg vil spise et stykke mere. Jordbærsmagfløde. Lækkert. Brittany, skynd dig. Jeg vil virkelig gerne prøve min... Mike, lad mig nyde denne utrolige kage. Brittany, kom nu. Ja, jeg bliver snart færdig. Sidste stykke. Hej, Mike. Du ødelægger min makeup. Det er min tur nu. Wow! Det er så lækkert! Jeg har aldrig prøvet noget lignende i mit liv. Jeg er klar til at spise det med mine hænder. Det er så lækkert! Mike, du har ingen manerer. Stop med at kaste kagen rundt. Den er så stor. Wow, jeg har spist for meget. Er du okay? Nemt. Jeg laver også det. Først og fremmest har jeg brug for kartoffel. Jeg tror, denne her vil være perfekt. Jeg har en gadget til at skrælle grøntsager. Se her! Og vi skal ikke engang få vores hænder beskidte. Nu er det tid til at skære den. Fantastisk. Wow. Cool. Bedstemor har ikke apparater, men jeg kan klare denne opgave. At spise stegte kartofler er dårligt for dig. Jeg må hellere lave en sød grøntsagsdelikatesse til min barnebarn. Disse grøntsager er meget friske og duftende. Jeg er sikker på, at hun vil kunne lide det. Onsdag eksperimenterer med mad igen. Bare rolig. Jeg skræller bare kartoflerne, som jeg plejer. Hurtigt og sjovt. Er det ikke farligt? Bedre at gøre alting forsigtigt, så du ikke kommer til at skade dine fingre. Enel, din gadget virkede perfekt her. Nu skal vi lave et mærkelogo. Hvad siger du til det? Smukt. Her er mine gule rødder. Onsdag. Wow! Hvad? Er det til mig? Jeg skal også skære mine kartofler. Ingen grund til at bruge en sag. Jeg er færdig. Nu er det tid til at give min ret den rette farve. Jeg vil tilføje et par sorte rosenblade og kaste en besværgelse. Kartoflerne blev sorte, og mine kartofler ser ud, som om de holder fest. Nå, lad os bruge noget farverigt spray. Jeg vil have regnbuepomfritter til babyen. Hvor sejt og sødt det bliver. Lad os nu hælde ketchup i en hjerteform. Smukt! Onsdag. Dine kartofler er Bolde. Synes du det? Så
Jeg vil bygge et sort Dracula-slot. Det bliver utroligt smukt. Fascinerende. Hvor original. Tak. Og her er den forbandede ketchup. Ingen grund til applaus. Det er okay. Velbekomme. Jeg vil have en regnbue. Den er så smuk. Jeg håber, den også er lækker. Wow, utroligt. Se på min tunge. Jeg kan lide det. Nå, videre. Det ligner mere gulerødder. Helt sikkert gulerødder. Tja, det er sådan lidt bedstemor. Undskyld. Wow, jeg har aldrig set et fransk rislot før. Det er fantastisk. Jeg vil spise det med glæde. Det er fantastisk. Jeg kan fange en fisk perfekt. Når vinderen er... Hey! Stop det! Venligst, lav mig en. God opgave. Almindelige boller er kedelige. Det er bedre at tage skinnende sorte og lave en burger som et monster. Skær den over, lægger salat på, og selvfølgelig lidt ketchup. Tomatjuice og ketchup. Det er så lige blod. Ja, bare rolig, bedstemor. Jeg føler mig som Til om... vampyr dog. Nå, videre til, jeg skal stege en kotelet. Jeg ved det ikke. Det er som sten. Jeg ved, jeg kommer til at få brug for dynamit. De er faktisk bange. Nå, tid til en lille eksplosion. Monster skræmte du os. Jeg er ked af det. Jeg var nødt til at stege en kotelet. Ja, perfekt. Nu vil jeg lave tænder af ost. Nom, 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 nom. Og min yndlings chili paper. Det vil lave gode ører. Ting. Ja, perfekt. Tak. Det var lige det, jeg manglede. Min burger er klar. Hvad skal jeg lave en burger af? Tak, bedstemor. Det er så frygteligt. Det er ulækkert. Alt er fantastisk. Godt klaret. Wow, marshmallows. Det er præcis, hvad jeg har brug for. Lad os putte en marshmallow i mikroovnen. Den vil fordoble sin størrelse. Hej, se lige her. Hvor er den varm. Nej. Tak for støtten, bedstemor. Jeg elsker dig også. Nu skal vi skære det i 2 stykker. Wow, det er så godt. Næste er Nutella. Den er også pink. Min Dette er en god en. Lad os gå videre. Blå chokolade. Det er fantastisk. Min mund løber allerede i vand. Tilføjer lidt regnbuemarmelade. Wow. Og den anden bolle. Jeg elsker virkelig Skittles. Ved du hvad? Vi vil have en lille sød enhjørning. Kan du lide det? Min enhjørningsæske. Alt er perfekt. Vi tales ved senere.
Kulde. Hvad er meningen med... Hvad? Du har et monster! Okay, jeg vil lave en burger ud af dette smukke kød. Lad os stege det på en stegepande. Hvad? Tak. Ja. Du vil blive... Så kommer May. For pokker. Og der er endda en kylling. Videre til næste punkt. Salat. Tomat. De er super friske. Denne bøf. Min barnebarn bliver så glad. Noget ost. Noget ketchup. Jeg skal være forsigtig. Når min burger er klar, jeg vil putte den i min mærkede æske. Alt er gjort med kærlighed. Hun ved det. Hej. Hvilken slags monster er det her? Bider det? Nej. Jeg vil ikke spise sådan en skræmmende burger. Jeg vil hellere nyde den søde burger fra Enid. Wow! Det er fantastisk. Jeg elsker det. Utroligt, Enid. Vi fortsætter. Kun bedstemor lavede det, jeg bad om til mig. Det smager så lækkert. Du er vinderen, bedstemor. Ja! Og nu, lav en milkshake til mig. Ja. Det vil blive gjort. Du er kommet til det rette sted. Lad os se. Jeg har brug for en speciel gadget til mælk og is. Hælder det i. Se lige her. Det er så frossent. Ups. Riserne er lidt snavsede nu. Men ingen ser ud til at have bemærket det. Wow. Fantastisk. Lukker låget og blender det. Du tager fejl. Nu vil jeg dekorere mit glas. Vi har brug for søde drys. Og vent et øjeblik. Jeg skal lime det på en eller anden måde. Det her vil gøre det. Ruller den rundt. Og hælder min milkshake i. Nogle nørdslik. Penny. Okay, jeg spiser det ikke bare. Selvom de er så gode. Tag det ikke af. Jeg tror... Bland det godt. Flødeskum på toppen. Jeg elsker det virkelig. Lad os tilføje nogle dekorationer. Jeg har nu en sød enhjørning. Jeg er færdig. Tak, bedstemor. Hvad med dig? Du har ret. Jeg glemte min cocktail. Vi har brug for mælk og chokoladeis. Jeg tror, jeg vil spise denne her. Jeg vil spise denne her. Så tilføjer jeg en chokoladebar. Min barnebarn bliver glad. Er I alle klar? Pas på. Bedstemor vil piske det hele op. Jeg er træt. Dit ved med at være sexy. Stakkels bedstemor. Vent. Jeg har en blender til dig. Her. Værsgo, bedstemor. Tak, skat. Vi skal putte alt derind. Hælde det i og dreje det hele. Det er lidt kraftigt. Sejt. Nu. Alt ser ud til at være klart. Hvor er flødeskum? Det gjorde jeg. Jeg har virkelig brug for det her, skat. Hvad er der i? Bedre. Vær ikke grådig, barn. Og lad os rive noget chokolade lige ovenpå. Det er meget bedre sådan. Jeg foretrækker grøn pistachies. Så på denne farve.
Jeg får ikke brug for en blender. Faktisk. Jeg har min egen. Hvor er den? Sådan. Fantastisk. Alt er klar. Her er mit glas, der ligner en kranje. Hælder jordbærsirup på det. Det giver mig den rette stemning. Bing, bring mig noget flødeskum. Det kilder så meget. Jeg kan ikke. Berømmelse. Godt arbejde. Lad os hælde det lige ovenpå. Ja. Jeg elsker forskellige farver. Og jeg elsker øjne. Okay, væk. Mine øjne. Og her er resten af Til detaljerne. mit lille monster. Færdig. Så der. Hvem er dette væsen? Sikken en lækker og sjov drik. Jeg kan lide det. Og der er endda vingummier her. Wow. Tak, Wednesday. Jeg genkender Ingen en bekymring. indjørning fra enet. Fantastisk. Jeg elsker det. Vent, hvad er i min mund? Hvad? Hvis ho er det. Hvor ulækkert. Jeg kan ikke drikke sådan en smoothie. Hvad med denne chokolademilkshake? Ups, hvem skal jeg vælge? Bedstemor vinder. Hurra! Jeg er glad. Jeg har en drøm om et smukt lyserødt hus. Jeg ved endda, hvad jeg skal gøre. Hej, hvad laver du? Hvad tænkte du så mystisk på? Jeg vil lave mit drømmehus, og ingen skal stoppe mig. Lad os starte med at male huset. Vi bruger lyserød maling. Se bare på det. Det er så smukt. Fantastisk. Farven er magisk, og den er helt lyserød. Det er smukt. Jeg elsker det. Tiffany, hvad vil du gøre? Jeg vil male mit hus lilla. Lad os skyde maling fra pistolen. Hele huset vil blive lilla. Fantastisk. Og taget selvfølgelig vil være sort, og det vil jeg gøre med en brænder. Hurtigt og sejt. Hvad fandt Jess på? Kom nu. Rul ind i min gård. Tak. Det er en metaltank. Vi skal dække den med murstensfolie. Nu vil min assistent Sam skære et vindue ud. Okay, godt. Sam, glem ikke ram. Selvfølgelig. Det er gjort, Jess. Og jeg glemte ikke det lyserøde tag. Wow. Det ligner virkelig et rigtigt tårn. Nå, vi er klar. Vidunderligt. Det er lige, hvad jeg ønskede. Seriøst? Okay, det kan jeg gøre uden nogen hjælpere. Jeg skal have mine egne tårne. Se på det. Og de er meget sejere end din lyserøde. Og nu vil jeg tage et sort papir, en saks og klippe smukke mønstre ud af dette papir. Og ja, lige hvad jeg havde brug for. Nu vil jeg bruge limen til at sætte det på mit hus. Lige sådan. Og her. Og lige her. Og jeg elsker det så meget. Men det er ikke alt. Nu skal vi tage dette hjerte, og det skal males på toppen. Lad mig farve der. Først omridset, og så alt indeni, og indeni vil alt være farveret. Og det kommer til at se så fantastisk ud. Ja, jeg fik en fantastisk idé.
Du vil forstå det, når du ser resultatet. Okay, næsten færdig. Se på det. Wow. Wow. Vent, hvad er det for en lyd? Min assistent skal lave en smuk veranda til mit hus. Hvor dejligt. Au. Nej, det gør ondt. Jeg slog mig med hammeren. Det gør så ondt. Hvad skal jeg gøre? Det sjoveste er at se den anden lide. Hvad skal jeg gøre næste gang? Jeg har det. Lad os skrue stolper til min veranda. Først skal jeg bruge disse træpinde. Og nu lad mig sætte et tag på og have et sort hegn. Klar! Nu kan jeg grille på min veranda. Lad os prøve et par bøffer. Hvilken lækker duft. Hæng en donut lige her. Wow. Hvad lugter det af? Wow! Tiffany steger noget lækkert, og jeg er så sulten. Hvad skal jeg spise? Jeg har det. Jeg laver mig en candyfloss. Jeg har en speciel maskine til det. Lad os prøve der. Wow, se den fluffy ting. Den er så lækker. Jeg kom lige i tanke om, at mit drømmehus har skyer. Det var det, der manglede for det fulde billede. Lad os sætte nogle skyer her og lægge en regnbuesti. Wow! Jeg elsker det. Jess, dit hus er lige ud af en drøm. Jeg er begejstret. Og hvad gjorde Tiffany? Lad os se. Hun besluttede at lægge en sti til sit hus med sort kul. Interessant. Det er en meget kreativ løsning. Og hun placerede endda stearinlys for at sikre, at ingen fejrer valg. Og et par gravsten. Wow, de er wow. Piger, jeres huse er klar udenfor. I gjorde begge et fremragende stykke arbejde. Vi kan gå videre. Nu skal vi lave interiøret i et hus. Mit værelse er så tomt. Lad os hænge noget girlande her, sådan der. Og nu har jeg brug for smukke gardiner. Dejligt. Hvad ellers? Jeg tager et par billeder. Jeg er så smuk. Fantastisk. Nu vil vi bruge billederne til at dekorere gardinerne. Jeg vil sætte dem lige ovenpå. Lige sådan. Fantastisk. Hvem kan være smukkere end mig? Wow. Jeg elsker det. Og jeg ved, hvad jeg skal gøre næste gang. Vi tager maling og en pensel, og vi tegner en smuk enhjørning lige på døren. Og se det horn. Denne fyr vil have et smukt horn og søde ører. Nu nogle gule ører. Hvilken skønhed. Ingen hast, og så får jeg et mesterværk. Se det der. Sådan en sød, lyserød tunge. Og det er klar. Jeg kan slet ikke lide loftet. Lad os dekorere det med skumrør. De er farvede og ligner en regnbue. Wow. Jeg elsker det, og jeg vil hænge bløde, lyserøde puder på væggene formet som hjerter. Så sejt og romantisk. Hvad med gulvet? Selvfølgelig skal jeg have et tæppe. Lad det også være lyserødt, og jeg har brug for masser af legetøj og puder. Det bliver så dejligt. Jeg kunne ikke ønske mig noget bedre. Nu kan jeg slappe lidt af.
Jeg har besluttet at lave mit værelse også. Nå, jeg har allerede hængt guirlander op, og der vil være en plakat af mit yndlingsrockalbum på væggen. Sejt. Nu hænger vi flere vinylplader på væggen. Og lave et bord ud af det. Lad os sætte en lossestage, edderkopper og et græskar her. Et par kranier kunne heller ikke skade. Lad os sætte en sød stol lige her. Og perfektion. Jeg elsker bare mit værelse. Jeg kan ikke vente med at holde en fest her. Og ja. Jeg har brug for de største højtalere. Wow, det bliver en højlydt fest. Er din nabo Jess klar til det? Nu lad os spille min yndlingsguitar-solo. Dette vil helt sikkert vække Jess. Hvad er den lyd? Nej. Det er forfærdelig musik, og det er for højt. Jeg bliver blæst væk af de lydbølger, og har min skøre nabo Tiffany besluttet at holde en rockkoncert her. I det mindste kan Jess lytte til noget god musik. Nej, sluk det. Nej, jeg kan ikke lytte til dette. Mine ører falder af. Giv det til mig. Vil du spille guitar? Behold ukulelen. Den lyder i det mindste bedre. Jess, er du seriøs? Sikke en ulækker ting. Jeg vil ikke lege med det.